Hej, jeg hedder Peter Hjortdal. Jeg er afdelingschef i Aarhus Vand. Vi er så heldige, at vi nu har landet den første aftale i vores vandpartner 2.0, som er et produktions- og innovationspartnerskab, hvor vi har 13 aftaler, som vi indgår. Og nu er den første landet her med FKS Slamsund, som skal lave TV-inspektion for os i de næste 6 år. Jeg er simpelthen glad for, at det bliver FKS Slamsund, som vi lander en aftale med, fordi det, der er vigtigt for os ind i det her partnerskab, det er, at ikke nok med, at der er en masse række basisydelser, der skal laves i form af TV-inspektion og skoling af vores afløbssystemer. Men rent faktisk har vi også brug for, at der er fokus på det at drive noget udvikling, og det tror vi på, at vi har fundet den helt rigtige samarbejdspartner til at hjælpe os med i næste. Jeg hedder Henrik Telsborg, jeg er salgschef i FKS Slamsund, og jeg er ligesom Peter utrolig glad for, at vi nu har landet en aftale med Aarhus Vand omkring TV-inspektion i innovationspartnerskabet de næste 6 år. Vi får muligheden for at udvikle samarbejdet på tværs af både entreprenører og forsyningsselskab, og det glæder vi os helt enormt til. Vi har en masse dygtige operatører, som kommer til at hjælpe os derude. Vi har projektledere på, og vi kommer til at arbejde med rigtig mange nyskabende ting de næste 6 år. Det er slet ikke i tvivl om. Tingene går stærkt, og vi udvikler os dag for dag. Så vi ser frem til samarbejdet også.